Ja, så er jeg gået i land her på Bahamas. Eller, på Bahamas. Men, har det faktisk meget flot. Sandstrand, det kunne måske være Bahamas. Og vandet, det går jeg faktisk ud i nu. Det er dejligt varmt og klart. Jeg kommer ud i gummibåden. Jeg skulle ellers fiske, men det er ikke blevet til så meget. Den er udstyret med 8 heste Suzuki, nogle kasser og benzin og stuerum, samtidig et lille bord. Der kan der rettes fisk, der på det blåde. Herovre der kan jeg bruge det blandt andet. Bluetooth, lille støranlæg, så jeg kan høre musik med solfanget opvarmning. I dag har jeg kun taget det lille sæde med. Normalt har jeg fisk, så det er helt ud til så stængerne herude. Jeg havde godt på fornemmelsen, at det ikke var den store fisk i dag, men mere 20 anker. Der er det, der skal bruges. Fiskenet.